Okay, så vi har opdrift og Archimedes lov. Archimedes lov den siger, at for et legeme, der delvist eller er helt nedsukket i en væske, så vil den opdriften, det vil være tyngdekraften på den fortrængte væske. Og det vi gerne vil finde ud af, det er, at F opdrift er lige densiteten af den fortrængte væske gange volumen af det legeme, som befinder sig i væsken, gange tyngdeaccelerationen, som vi så har sat i Danmark til 9,82 Newton. Og det er dobbelt Newton per kilo. Eller det der kilo. Ja. Og for at forstå det her, så tegner vi lige sådan en her. Hvor vi lige tegner en fin beholder her. Hvor vi tegner en kasse her i. Og og vi ser den her kasse her, den er så nedsukket i den her væske. Vi har en væskehøjde her. Så siger vi, at de kræfter, der påvirker på den, vi har nogle sideværskræfter her, som vi ikke bruger for meget tid på, fordi det er primært de kræfter ovenfra og nedefra, altså opdriften og tyngdekraften. Så det vil sige, at heroverfra, der har vi selvfølgelig en eller anden tyngdekraft, som vi kalder for F1 heroppe. Og så har vi en kraft hernede, som er opdriften, vi kalder for F3. Og vi kan se, at opdriften, hvis den ligger og flyder, så er opdriften større end tyngdekraften af. Hvis den f.eks. ligger på bunden, så er tyngdekraften større end opdriften er. Ja, og det vi skal kigge på, det er, at vi har også nogle højder herude. Så vi har den her højde her, som vi kalder for H3. Fordi det er højden fra vandstanden til bunden af vores kasse eller vores legeme. Nu har vi bare tegnet en kasse her eksempel her. Og så har vi en højde her, som vi kalder for H1. Som bare er højden fra vandstanden til toppen af vores legeme. Og det her, det er jo så højden af vores legeme. Yes. Og det er sådan selve teorien i det omkring det her. Og det vi så gerne vil nu, det er, at vi rigtig gerne vil udlede den formel, der står. Altså vi kommer frem til det her op via det her og via nogle omregninger og nogle reduktioner. Ja, og her, nu kommer udledningen så af Archimedes lov her. Skriver jeg herovre. Så vi ved jo fra Jeffs fine tegning herover, at opdriften den kan defineres som F3 minus F1. Og vi ved, at kraften kan udtrykkes som tryk per areal. Så vi kan skrive F3 er lige P, som er tryk, gange A minus P1 gange A. Og nu kan vi så tage vores formel for trykket i en væskesøjle og sætte ind for vores P3 og P1, og det vil jeg så gøre her. Så den siger jo P0, som er atmosfærisk tryk, plus densiteten af væsken gange tyngdeaccelerationen gange højden. Og så siger vi så bare gange A, og så gentager vi herover for P1. Så det er P0 plus rho gange G gange Så1 gange A. Sådan her. Og jeg kan lige slå parenteser. Og nu kan vi så gange arealet ind på vores parentes her. Det vil jeg lige gøre hurtigt. Så det første kommer til at stå P0 gange A. Og så kommer der til plus rho gange G gange H gange arealet er minus P0 gange A. Og
så bare samme smør herover. Så det er rho gange G gange H gange A. Og nu kan vi så se, at P0 gange A og minus P0 gange A, de går ud med hinanden. Så nu kan vi så forkorte vores sætning her ved at slå parenteser om vores H1 og vores H1'er og H3, og så bare gange alle vores andre værdier ind. Så udtrykket kommer nu til at hedde, at rho gange G gange A gange parentes H3 minus H1. Og det er jo egentlig bare forskellen på højden fra bunden af kassen til vandoverfladen og fra toppen af kassen til vandoverfladen. Og det kan jo så egentlig bare defineres som højden af kassen, og vi ved, at areal gange højde kan defineres som volumen, så vores udtryk kommer derfor til at hedde rho gange G gange volumen, og det er jo så vores udtryk herovre. Ja, og det vi gerne vil vise nu, efter Lars har fundet af det herovre, det er, at hvornår vi kan bruge det i virkeligheden. Så det vi siger, det er, at for at et væske det kunne synke, eller kunne komme op på overfladen igen, det var, at vi siger, at hvis vi har en eller anden F-tyngde her, som svarer til F1 herovre, og så har vi en eller anden F-opdrift her, som er den her også. Hvis vi skal have det til at synke, så skal F-tyngde være større end F-opdrift, og hvis vi skal have det til at komme op på overfladen igen, så skal F-opdrift have større tyngde. Så det vi gjorde, det var, at vi for en ubåd, så lavede vi det her forsøg her, hvor vi havde den her kasse her, med vand i, så der var vand her. Og så havde vi en flaske herinde i. Og den her flaske her, der var huller i, så der kunne komme vand i, det vil sige, der stod vand herinde i. Og så havde vi søm på siden, for at den havde noget vægt. Og det vi så gjorde, det var, at hvis vi pustede her, så pustede vi luft i, og så røg vandet ud af den her. Og det vil sige, så faldt vandstanden herinde i, helt ned til ingenting til sidst, hvis du puster rigtig meget. Og det vi så siger her, det er, at så vil den flyde, så vil den begynde at flyde, i stedet for at den før synk, var sunket til bunden. Og det vi egentlig viser her, det er egentlig det, der står heroppe. Det er egentlig, at hvis vi ser F tyngde, som er lig M gange G, og så har vi F opdrift, som er lig rho gange G gange G. Så finder vi, hvad vi ændrer her. Vi ændrer ikke densiteten af den fortrængte væske, og vi ændrer ikke volumen af legemet, og vi ændrer ikke G her på begge sider, så det eneste vi ændrer, det må være M. Så det vi siger, det er, at vi ændrer M, fordi vand sjovt nok vejer mere end luft gør. Cirka en forskel til 1000 kilo per kubikmeter. Så det vi gør, det er, at i den her formel, når vi gerne vil ændre den her, jamen hvis vi tager vandet ud af den her, så falder den her, altså M her. Så det vil sige, at så vil opdriften være større end tyngden. Og hvis vi til sidst stopper med at puste luft i, og der kommer vand ind i igen, så ender med M her med at blive større, og så ender tyngdekraft med at blive større end opdriften, og på den måde så synker vi igen. Og det er så på den måde, du kontrollerer om ubåden, hvilket dybde den ligger i. Så det er ligesom måden, hvor man kan benytte Archimedes lov til at forklare, hvordan tingene virker. Det samme her gør sig gældende for en luftballon, hvor du ændrer på nogle lidt andre ting. Men princippet er det samme, hvor du ændrer ved F3 og F1, altså tyngdekraften og opdriften.